Og så er der madikker. Så er der 3 millioner madikker nede i en spand, og vi har prøvet det, og det var kun én gang, det skulle ske. Og så bestilte jeg sådan en bokashi-spand. Godmorgen. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg laver kompost ud af madaffald ved hjælp af bokashi-metoden. Og bokashi-metoden, det er kompostgær, og så er det sådan en beholder her. Den her er en bykompostspand. Den skal tømmes, og det gør jeg op i den her beholder. Sådan en gammel kommunebeholder. Og hvis I har lyst til at se det, så hæng på. Så det jeg lige gør inden det her den fyldte beholder, den har stået faktisk i 6 uger med affald i, eller med madaffald i. Så der er sådan en lille tap hen her nede i bunden, og den er så lukket nu, og så der en lille kop ind under, og så åbner jeg for den. For at tappe det eventuelle vand, der måtte være. Og det er faktisk det, man kan lave, det er jo kompostte, kan man kalde det. Der er en lille smule, men ikke sådan vildt meget i forhold til den her støde. Jeg er selvfølgelig tappet løbende. Når jeg alligevel har fyldt den anden op, har jeg lige haft tappet det her af også. Så også tappet løbende. Og det stinker altså. Det stinker jo gammel ost, som man har. Så jeg går lige ind og hælder det i vasken. Den var lukket. Så tager vi den lige med over i køkkenhaven. Men ellers så, når bokashi-spanden den har stået i 4 uger, så er det jo gæret færdigt. Og så skal man faktisk have det ud i jorden. Jeg er ikke så glad for at grave i jorden. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har taget sådan en af de her gamle kommune-kompostbeholdere. Med, der er en lille låg her, eller en lille åbning, så man kan få jorden ud. Og heropfra, det har så fyldt noget gam. Kan man overhovedet se det andet? Jeg tror faktisk ikke, man kan. Jeg trykker lige en gang, så kan det være. Næ. Skal vi tættere på? Nå, men det er altså kompost. Det er meget mørkt i dag, så man kan faktisk ikke se det. Gammel kompost. Der er 2.000 frø nede i, kan jeg se. Men jeg spreder det så ud over bunden, og så fylder jeg bokashien på. Og så tager jeg noget mere kompost, cirka 20 cm, og lægger på. Og så får det lov til at ligge der i 4 uger mere. Og kompostere. Og når man så tager det graver i det 4 uger efter, så er det simpelthen blevet til jord. Så man så kan bruge sin bede. Og bokashi, altså det er jo madaffald, altså det som kommunerne gerne vil have, vi skal proppe i biobeholderen. Nu har jeg arbejdet for sådan en forsyningsvirksomhed, og jeg har hørt alle de klamme ting, der kan ske i sådan en beholder. Specielt om sommeren, hvor at, hvis man har den stående i solen, og man ikke kan stille den andre steder på en skraldespand, så kommer der bare mad, ikke? Og sådan er det bare. Fordi de her plastikbeholder, især dem fra vores kommune, de er jo ikke tætte. Altså, de er jo ikke luft til det. Der kommer jo fluer ind, og vi bor lige ved siden af skoven, hvor der er kadaverfluer alle steder. Og de kommer bare ind. Og sådan er det bare. Og så er der madikker. Så er der 3 millioner madikker nede i en spand, og vi har prøvet det, og det var kun én gang, det skulle ske. Og så bestilte jeg sådan en bokashi-spand. Så. Nå, vi skal have bokashi-spanden, der er fyldt op. Det skal vi have over i den her. Postbunke. Og vi har fordelt det jord, der er noget. Det er egentlig bare kompost, som er
sådan forholdsvis nedbrudt. Jeg har lagt ned. Meningen er så, at det skal gå, eller det har gået i forbindelse med, det har ligget her i 2 uger nu, og det har gået i forbindelse med det jord, der er nede under beholderen. Og fordeler det bare lige ud, så der er et lille lag over det hele. De skulle hente noget jord over for damerne. Vi har jo ikke rigtig nogen steder, hvor der er. Hvor der sådan er jord. Og vi graver jo ikke, så jeg går i over hos damerne og henter noget kompost, som de har gået her. Og lavet, kan man se. Det kan man godt. Så, tilbage igen. Det er bare lige for at have jorden klar, fordi det her kompost i kassebeholderen. Det er ikke fordi, det dufter vildt dejligt. Så jo kortere tid man kan have den lugt, omkring sig. Men I kan se, nej, det kan I ikke. Det kan være her. I kan se, det er jo ikke. Det ligner jo ikke kompost. Det ligner bare helt almindeligt madaffald med det her gær ovenpå. Men altså, det har været her i 6 uger, og det lugter en lille smule af ost. But all is good. Det er meningen. Og som fik vi hovedet med igen. Nå. Det har jo stået 6 uger. Det kommer over i den her beholder. Jord i bunden på kassen, og så jord ovenpå, eller kompost ovenpå, i 4 uger. Og så er det simpelthen fuldstændig jord, det hele. Så vi prøver at to. Så det vender den op. Eller også fordi jeg må ikke ramme kanten. Og nede i bunden, der sidder sådan en lille filter. Eller en lille si. Og det havde jo været dejligt, om vi havde fået den med op. Eller den bare løb øverst, så den lige var til at tørre. Men vi skal lige være fordelt lidt, så. Der var. Den er selvfølgelig fyldt med madaffald, fordi det hele er blevet trykket sammen. Det er jo det, man skal. Man skal trykke det hele fuldstændig sammen. Så lukker vi lige, så det ikke lugter som en sindssygt. Og tiltrækker alle mulige dumme dyr. Så fordeler vi det lige ud. Tung, for det er jo godt. Det er jo en anaerob kompostering med bakterier, eller med bakterier faktisk. Med gær. Så jeg går, at vi skal have en del mere jord. Men nu starter vi her. Kompost. Jeg er med her. Og så har vi en mere kompost. Og det var faktisk overhovedet ikke, hvad der svarer til nok, så jeg henter lige noget mere. Det hele. Altså det der
handler om, det er jo at dække madaffaldet, så det ikke tiltrækker. Så det ikke tiltrækker uønskede dyr, kan man sige. De dyr, vi gerne vil have, det er jo mikrolivet i jorden, der skal nedbryde det. Det er jo ikke en eller anden åndsvær rotte eller dræbersnegle for den sags skyld. Men det er jo en rottesikret beholder, kan man sige. Det var i hvert fald det, kommunen sagde dengang, at de kom med dem. Men jeg har altså i hvert fald et låg til dem. Og den herovre, den har faktisk stået. Jeg vil vise jer den anden. Så her har vi ikke. Så skal den bare stå i 2 uger. Ej, undskyld, 4 uger. Sådan der. Beholderen, den skal selvfølgelig så vaskes, for den er jo fyldt med alle mulige sniller. Og så kan man bruge den igen. Jeg kan lige vise jer. Den her. Ja, hvis man kan se noget. Ja, det kan man nok godt. Det er bare mig, der ikke kan se her. Det er faktisk bokashien fra sidste gang, vi tømte den. Den har jeg haft låg på, så det er sådan rimelig tørt. Det øverste, men nede i bunden er det faktisk okay, vådt. Og den er jo så klar til, man kan lige prøve at rulle. Den er jo så klar til at blive tømt. Så er vi ude hos hønsene. Jeg ville jo egentlig gerne vise jer, hvordan bokashikomposten ser ud, når man lige fjerner den her store beholder. Men det kom jeg til at gøre en dag, hvor jeg ikke lige havde mit kamera med. Og det her, det er hvad der tilbage efter damerne. Har været i gang. Jorden er fuldstændig blød og dejlig. Men altså, der er ikke noget tilbage. Og især ikke, altså, hvis der havde været noget tilbage, så damerne havde været i gang, så ville det også være lidt for uroligende. Men sådan ser det ud. Der stod en bokashibeholder her, ligesom der gør derovre nu. Og næste gang håber jeg lige, at jeg kan få husket at tage mit kamera med ud, når jeg åbner for den og sætter damerne på. Tak fordi I så med. Hvis I vil se mere om have og køkkenhave, hvordan man holder høns, eller hvordan vi holder høns, bier og biodiversitet generelt, no-dig, havedyrkning, så abonner og tryk på den lille klokke, så får I at vide, hvornår der er nye videoer. Hvis I kunne lide den her video, så giv den en tommelfinger op. Hvis I ikke kan lide den, så må I gerne give den en tommelfinger ned. Men vi ses i næste uge. Hej.